indtil dag 2012 havde jeg min sidste gudstjeneste her i Horne. Her i dag 2020, 5. juni, befinder jeg mig af uansagelige grunde lige pludselig i Horne. Jeg skal da ikke give. Klokken er snart 9. For al din hjælp og bistand, nu og lærer, for nådens trøst og søde kald, ti findes nu et godt i mig, det alt jo virket er af dig.